Se, sidste gang der talte vi om erotik og pornografi i middelalderen. Vi er stadigvæk tilbage i middelalderen, men denne gang der skal det handle om noget helt andet. Der er det gruopvækkende og skrækkelige og gyselige historier. Vi skal snakke om varulve. Vi skal tilbage og have fat i en dame, der hedder Marie. Hun er kendt som Marie de France, og hun var fransk adelskvinde, der hørte til på en eller anden led, vi ved ikke præcis hvordan, omkring det engelske hof under Henrik den anden, det vil sige slutningen af 1100-årene. Og det vil sige, at hun skriver nogenlunde samtidig med, hvor vores hjemlige Saxo gør. Hun laver sådan en lille beretning, man kalder Lille de Marie de France, altså franske Maries fortællinger og beretninger, hvad man nu skal vælge at kalde det, som er sådan en samling af fortællinger, historier, ja, ting og sager. Og en af dem, det er beretningen om varulven Bisclavaret. Se, varulve er jo ikke ganske ny på det her tidspunkt. Det er noget, man kender til i forvejen herhjemme. Fra nordisk grund, der har vi jo Vølsunge-sagaen, og der fortælles om helten Sigmund, der er søn af kong Vølsung, som kan antage ulveskikkelse og løber rundt ude i skoven, og mor som er gået på jagt og sådan noget, og så skifter tilbage til menneskeskikkelse bagefter. Det passer ikke helt med vores vanlige opfattelse af varulven, der er noget skrækkeligt og farligt og forfærdeligt og ondskabsfuldt noget. Sigmund er ikke skurk, tværtimod, han er en af heltene i det her. Så det er altså måske et lidt andet billede af varulven, end vi er vant til at have. Det er det faktisk også hos Marie. Bisclavaret er egentlig et bretonsk dialektord, der betyder varulv. Det er også et navn, det er navnet på vores hovedperson. Bisclavaret var adelsmand. Han var en af kongens ypperste og vigtigste rådgivere, og en af hans tapreste riddere og krigsherrer, og højt placeret minister i den kongelige regering. Bisclavaret var en på alle måder fremtrædende mand, men han havde altså den her særlige egenskab, at han kunne, når han havde lyst til det, antage ulveskikkelse. Det har ikke noget med fuldmåne at gøre. Det er ikke noget, der sådan kommer over ham. Han kan vælge at gøre det selv. Alt det andet, det er noget, der kommer til senere. Han bruger det her med at kunne tage ulveskikkelse lidt som en hobby, fordi alle adelsfolk havde jo en stor fremtrædende hobby i middelalderen, det ved enhver, nemlig at gå på jagt. Og det der med bare at sidde på en hest med en pipfugl på hånden, eller den flyve ud og så videre og så videre, det var ikke voldsomt ophidsende. Nej, på den måde her, så kunne Bisclavaret selv gå på jagt. Han kunne simpelthen antage ulveskikkelse, og så kunne han more sig med at løbe rundt ud i skoven og spise små søde pelsdyr med store runde øjne og så videre. Uden at gøre noget seriøst skade, han gør i virkeligheden bare det, en hver adelsmand gør, og men på en lidt anden måde. Men han er også godt klar over, at det er sådan lidt socialt på kanten det der, så han holder det som en hemmelighed. Ikke engang han tager en hustru for at vide, at han har den her egenskab. I stedet så tager han bare på unormalt mange forretningsrejser. Så meddeler han sin kone, jamen jeg er desværre lige bortrejst i nogle dage, og du skal ikke være bekymret, og vi ses, og jeg kommer hjem, og så videre og så videre. Og så lister han ud i skoven og antager ulveskikkelse. Men hans kone er en mistænksom gimpe, der ikke stoler på sin mand. Hun ved jo godt, hvorfor han forsvinder. Den har hun skammelt gået af. Det er fordi, han har en eller anden lille frille installeret et eller andet sted, og så skal han ud og more sig. Så i dag så beslutter hun at følge efter ham og få syn for savn. Hun følger ham ud i skoven, hun finder en lysning, og hun ser, hvordan han antager ulveskikkelse. Så det var slet ikke, fordi han havde en elskerinde. Men konen bliver jo skumrasen. Stoler han ikke engang på mig? Hvorfor kunne han ikke fortælle mig det? Og nu skal hun i hvert fald nok lære ham en lektie. Der er nemlig det ved det, at den måde Bisclavaret antager ulveskikkelse på, det er, at han skal tage alt sit tøj af. Og når han er fuldstændig splitter nøgen, så vokser der hår ud over det hele, og så bliver han sin ulv. Så hun stjæler hans tøj. Så kan han nemlig lære det, kan han. Når han så kommer tilbage igen og står der og skifter og bliver menneske igen, så står han der i bare mås. Haha. Men der sker jo så lidt mere end det, hun egentlig havde planlagt. Fordi fidusen er, når hun har taget hans tøj, så kan han simpelthen ikke skifte tilbage. Han er fanget i ulveskikkelsen. Og konen, hun finder jo ret hurtigt ud af, at det er faktisk ret fedt at få lov at køre løbet selv. Hun bilder folk ind, at hendes mand er død på en forretningsrejse. Det passer jo fint. Det er også, hvad han har sagt til alle andre. Så han er altså lige pludselig ude af ligningen. Han render rundt ud i skoven. Han er fanget i ulveskikkelsen. Ganske kort efter, så sker der det, at naboridderen kommer og bejler til Bisclavarets hustru, for han tror jo, hun er enke, og hun spiller med på den, selvom hun jo godt ved, at hendes mand faktisk stadigvæk lever ude i skoven. Selvom man selvfølgelig teknisk set kan spørge sig selv, om det er et holdbart ægteskab, når hun er gift med en ulv, men sådan er det altså. Så det ender med, at hun siger ja og bliver gift igen med naboridderen. Bisclavaret, han er stadigvæk ude i skoven.
fanget i ulveskikkelsen. Så sker der det en dag, så kommer kongen selv forbi. Han er på ulvejagt. Og pludselig så springer der den der kæmpe store, flotte alfahan af en ulv frem foran kongens hest. Silverback. Kæmpe stor, smuk ulv. Og jægerne de er helt klar med deres spyd, og du skal nakkes. Men ulven, i stedet for at snære og væse, så bøjer den høvisk for kongen. Og kongen, der er en klog konge, løfter hånden og siger, næste op, den her ulv, den skal ikke dø. Den er noget helt særligt. Den skal vi ikke have med hjem og lave susko af. Nej, den skal med hjem til hoffet, og så skal den være kæledyr. For den er helt speciel. Det kan enhver jo se. Og således kommer Bisclavre med hjem til hoffet, bor hos kongen, får en varm kur foran kaminen, der er en lille madskål og en vandskål med hans navn på osv. De kalder ham Fido, et eller andet skal han jo hedde. Og det har han det sådan set udmærket med. Men han savner jo selvfølgelig sin menneskeskikkelse og sin dagligdag og sådan noget. Han kan bare ikke skifte. I midlertid så begynder der at gå ry af den her ulv. Folk kommer jo rejsende langvejs fra for at se den mirakuløse ulv, der kan danse og bøje og give hånd og så videre. Og kongen bliver til sidst lidt træt af det her renderi. Så han inviterer alle, der er noget ved musikken i hele kongeriget, til banket, og så kan de alle sammen få lov at se ulven. Og folk ankommer, og ulven står klar, kysser damernes hænder og bukker for adelsmændene osv., indtil Bisclavres enke og hendes nye mand dukker op. Så tager pokker ved dyret, så springer den op og bider ansigtet af dem begge to. Blodet sprøjter til alle sider, og kongen står og kigger lidt og siger, nej, det var da sjovt, det plejer han ikke at gøre. Men kongen, der er jo en klog konge, tænker, at der er nok en grund til, at ulven lige netop kaster sig over de her to. Så han spørger venligt Bisclavres enke, om hun kender noget til historien. Hun kender ikke noget til noget. Så spørger kongen igen og hjælper hendes hukommelse lidt på vej. Det er noget med nogle nåle og glødende ting og sådan noget der. Og det hjælper jo gevaldigt på hukommelsen, for lige pludselig så kan hun godt huske det. Og da hun så er i stand til at forklare noget som helst med ansigtet bidt af, det er så en anden sag. Hun tilstår, og Bisclavre får selvfølgelig guldindvirket, silkeklæde leveret og fornem tøj og sko og alt muligt andet, så han kan antage menneskeskikkelse igen. Men han står bare der og kigger på det, og der skal aldeles ikke ske noget som helst. Kongen undrer sig. Hele hoffet undrer sig. Men så tænker man, det er selvfølgelig, fordi han er genert. Han vil da ikke stå her foran hoffet i bar mos. Og så lægger man klæderne ind i et sidegemak, lader ulven gå ind, og kort efter så træder Bisclavre af derud endnu en gang i sin menneskeskikkelse. Kongen er lykkelig, omfavner ham, kysser ham, det gjorde mænd dengang, og Bisclavre bliver genindsat i alle sine embeder. Han får spandevis af medaljer og fine titler og æresbevisninger og ting og sager. Og resten af sine dage, der er han kongens tætteste og nærmeste medarbejder. Men hans enke og hendes nye mand, de bliver landsforvist og må leve i ødemarken. Og alle de børn, de føder sidenhen, de bliver født uden næser. Så det der med at få bidt ansigtet af, det er altså åbenbart arveligt. Se, det er jo en sjov historie det her, fordi det er faktisk varulven, der er helten. Varulven er ikke skurken. Varulven er ikke et bæst, der farer rundt og bider ansigterne af uskyldige jomfruer og spiser unge damer osv. Det er noget, Hollywood har fundet på. Fuldmånen har ikke noget som helst med det der at gøre. Varulven, ligesom vi så det i Vølsungens sagaen, er helten. Det er noget, der er ganske særligt, det er unikt, det der med at kunne antage andre skikkelser end sin egen. Måske er det en rest af den gamle shamantro fra hedensk tid, vi ved det ikke, men en fantastisk historie er det der.